There's this persistent, severe pressure coming not just from the DEA, which is essentially a law enforcement agency, but at the political levels from the White House, from the State Department, and other branches of the U.S. government. Den såkaldte enkeltkonvention om kontrol med narkotiske midler blev som nævnt vedtaget her i FN i foråret 1961. Kort tid efter tiltrådte Danmark konventionen og begyndte at rette lovene til efter konventionen. Men hvad var det, som fik Folketinget til at vedtage love, som blandt andet betyder et totalt forbud mod en plante, som har været kendt og brugt i århundreder, også i Danmark? DR Dokumentar har bedt om aktindsigt i alle relevante ministerier. Akterne afslører, at man ikke på noget tidspunkt fik tilsendt videnskabelige undersøgelser fra FN eller fra anden side, som understøtter behovet for et totalt forbud mod cannabis. Forbuddet blev gennemført rent administrativt, uden en forudgående politisk debat. Her er Sundhedsstyrelsens forarbejder til den nye bekendtgørelse om euforiserende stoffer. Af referatet fremgår det, at embedsmændene mener, at man bør gøre, som konventionen lægger op til, nemlig at indføre et totalt forbud. Som en embedsmand skriver, et forbud vil næppe give anledning til indsigelser. Notatet er skrevet i 1961. 7 år efter skulle det vise sig, at embedsmanden tog fejl. Rygning af den nu forbudte plante blev nemlig en del af ungdomsoprøret i slutningen af 60'erne. Den ældre forældregeneration var skræmt over musikken, tøjet, håret, holdningerne og hashen. Og nu kom debatten om hashen pludselig. Men samtidig var resultatet givet på forhånd. Danmark havde jo i flere år i forvejen besluttet at gøre hash forbudt. Der findes sikkert ikke nogen fagfolk i Danmark, der har virkelig haft mulighed for at betragte de tekniske forhold inden for alt det her, der mener, at det var en god idé at fare så hårdt frem imod cannabis. Det er ikke kommet, fordi nogen har syntes, at det skulle gøres på basis af nogen som helst videnskabelig grund. Det er kommet, fordi det kom ved en lovgivning, der eksisterede før problemet overhovedet havde skitseret et behov for en eller anden lovgivning. Peter Schüler var fra slutningen af 60'erne og frem til 80'erne en af regeringens rådgivere i narkotikaspørgsmål. Det samme var Hans Henrik Brydensholt. Han fik som ung embedsmand blandt andet til opgave at udforme narkotikalovgivningen. Beslutningen om en lovgivningsmæssig stramning karakteriserer Brydensholt i dag som et udslag af panik. Vi havde ikke behøvet at røre en tøddel ved noget som helst på grund af den internationale konvention, vi var tilhængere af. Vi kunne ikke legalisere hash, men vi behøvede ikke at have gjort noget. Vi kunne bare være kørt videre. Men det var jo presset for at gøre noget, for at bruge alle midler til at beskytte den danske ungdom, der gjorde det nødvendigt for regeringen at komme med et forslag. I 1969 beslutter Folketinget så at lægge narkotikaområdet herunder hash ind under straffeloven og samtidig hæve strafferammen til 6 års fængsel. Men debatten i Folketinget afslørede, at næsten alle politiske ordførere var usikre på, om det var fornuftigt at kæde hash sammen med de hårde stoffer, eller om man skulle overveje en form for legalisering af hash. Bernhard Tastesen, Socialdemokratiet. Det er klart, at hvis fortsatte undersøgelser skulle føre til den konklusion, at brugen af hash skaber færre problemer end brugen af tobak og alkohol, ja, så må vi tage spørgsmålet om en kontrolleret frigivelse af hash op på ny. Else Merete Ross, Det Radikale Venstre. Udvalget går ind for øget forskning, blandt andet for at få et klart grundlag for en afgørelse om, hvorvidt en kontrolleret legalisering af cannabisprodukter vil være ønskelig. Justitsminister Knud Thestrup, Det Konservative Folkeparti. Jeg er ganske enig i, at det er nødvendigt, at vi får erfaringer, og nødvendigt, at vi hurtigt igen tager sagen op. Usikkerheden førte til, at Folketinget i forbindelse med vedtagelsen af den nye narkotikaparagraf også vedtog, at loven skulle revideres efter 2 år, netop med henblik på at diskutere, om cannabis burde legaliseres. Akterne i sagen afslører,
at der i Folketinget var en dyb skepsis over for de oplysninger, som man her i Sundhedsstyrelsen baserede sit ønske om et forbud mod cannabis på. Af et notat fra en embedsmand i Indrigsministeriet fremgår det, at Sundhedsstyrelsen slet ikke vil begrunde, hvorfor styrelsen mener, at cannabis skal være forbudt. Embedsmanden kritiserer i sit notat Sundhedsstyrelsen for blot at hænge sit standpunkt op på vedtagelser i internationale organisationer. Der efter nærmere analyse ikke kan siges fri for også at være baseret på moralske og politiske værdidomme. Men den debat, baseret på andet end moralske og politiske værdidomme, fik Folketinget aldrig. Det skyldes utvivlsomt, at man i Sundhedsstyrelsen valgte en noget speciel fortolkning af de ekspertudtalelser vedrørende cannabis, man selv havde indhentet. Den vigtigste og mest omfangsrige udtalelse var udarbejdet af professor Vilas Lund. I sit notat skriver han, at forskningen på området er inde i en rivende udvikling, og at de seneste års forskning og erfaringer har bestyrket tesen om hashis relative ufarlighed. Alligevel fastslår Sundhedsstyrelsen over for Folketinget, at det ikke er sandsynligt, at der i en overskuelig årrække vil fremkomme oplysninger, der kan gøre en ændring af den nuværende samfundsmæssige vurdering af cannabis aktuel. Denne vurdering får Folketinget til at opgive den planlagte revision af cannabisforbuddet. Resultatet er, at Folketinget igennem de seneste 25 år ikke har haft en reel debat om det rimelige i en fortsat kriminalisering af cannabis og hampeplanten. En række enkeltpersoner har ført deres egen kamp imod de amerikanske myndigheders cannabisforbud. En af dem begyndte efter råd fra sin øjenlæge at bruge marihuana mod sin øjensygdom. I was arrested, and I said, "You are all crazy. I already lost one eye, not to glaucoma. I never lost any sight to glaucoma. I lost it to ignorance. But this is 12 years later, and I already know that marijuana is not dangerous. That is the only thing that has maintained my sight in this eye. And my doctors with 12 years of records proved that in court, plus Robert Randall, the first man to ever get it legally. And the judge concluded that I would have to be insane not to use it." Dommen fastslog, at Elvi Musica har ret til at bruge marihuana, så marihuana-cigaretten her er leveret af de amerikanske myndigheder. I hele USA er der kun 8 personer, som har fået en sådan tilladelse. De er alle skulle igennem langvarige retssager. Men alt tyder på,